Sammenholdet ved Restaurant Boulevard er rigtig godt. De hygger sig virkelig, når de er på arbejde. Selvfølgelig har vi mindre det arbejde, og vi har nogle gæster, vi skal tilfredsstille, men jeg er sikker på, at hvis vores medarbejdere har det godt, så smitter det af på vores gæster. Min arbejdsopgave i Restaurant Boulevard, det er at få helheden af restauranten til at hænge sammen. Både de store og små opgaver. Jeg står for alt det administrative, men også for at være på gulvet og arbejde med alle mine medarbejdere og udvikling af dem. Min karrierevej ved Restaurant Boulevard er, at jeg startede som servicemedarbejder og efterfølgende blevet supervisor og så får lov til at være assistant manager og har så sluttet af som restaurantchef i forskellige restauranter. Det fedeste ansvar at have, det er netop det her med, når man starter med en helt ny servicemedarbejder og se, hvordan de får lov til at udvikle sig gennem tiden, hvordan de bare vokser, og de påtager sig mere ansvar, og til sidst så kan de bare stå på egen ben. Mit navn er Bianca, og jeg er restaurantchef ved Restaurant Boulevard.